Morten Nåling Nørtoft, du er kommet i den hvide ungdomstrøje. Prøv lige at sætte nogle ord på, hvad det betyder for dig at have den på. Jamen det er vanvittigt fedt. Det er slet ikke noget, jeg regner med overhovedet. Slet ikke noget, jeg kørte efter, så det er egentlig bare en lille drengdom, der sådan set går i opfyldelse og kan komme op på podiet om bagved og stå sammen med de store. Det er vanvittigt fedt. Jeg skulle lige til at sige, at du står deroppe, hvor altså, manden, der står bag dig, Dylan Grønevikken, også er stået. Hvordan var det at stå deroppe og kigge ud over og så kigge ned på trøjen og så sige, det er sgu min, den her? Ja, det ved jeg ikke helt, om det er gået op for mig nu. Jeg er nede bare alle tilskuerne. Det er super fedt, at de er herude og bakker os alle sammen op. Helt fantastisk at komme ind her på omgangen og have så meget opbakning. Det bliver næsten ikke meget bedre. Prøv så at sætte nogle ord på første etape her. Du kører i et felt med flere Worldtour-hold. Kunne du mærke det derude på farten? Ja, jeg kan godt mærke det helt anderledes. Der er et helt andet stressniveau, og der var meget med det der sidevind i dag. Kom der noget, kom der ikke, men det blev egentlig mere bare stressende, end det blev hårdt. Så det galt bare om at se, om vi kunne holde hovedet kold og holde sammen som hold. Og det synes jeg gik okay. Du har skiftet til rival for ikke så meget, eller for ikke så lang tid siden. Hvordan føler du de første par uger, jeg er gået her på rival? Ja, jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt sted at være. Og jeg kan ikke se noget bedre sted for mig at være lige nu. Så det er helt perfekt. Tusind tak skal du have. Held og lykke med det.